Hej alle sammen, og i dag skal vi teste en chokolade, som jeg har købt i Tyskland. Man kan også få dem i Fakta, men det var fordi vi var i Tyskland, og det. Så ja, nu vil jeg så smage på den. Jeg skal bare lige rykke den over. Det ser sådan ud. Jeg har aldrig smagt den før, men jeg skal lave en vlog. Og man kan... man kan simpelthen knippe den ud stykker. Så. Og vi giver den 1 til 5. 0 til 5. Det er fint nok. Den næste ting, det er sådan en her. Den er i sådan en her pose, og den ser sådan her ud. Så ja, den vil jeg så smage på. Og den anden, den gav 5'er. For 0 til 5, så giver den en 3'er. Husk at give et like og subscribe. Og I kan gå ind og se min YouTube-kanal. Jeg hedder Silas Johannesson med. Så ja, hej, husk at subscribe og give et like. Hej!